Sådan jeg fik ind fra, som det stod op ved butikken, men han røg lige ned fra. Foran butikken fra. Så kunne han lige købe noget, men han lige faldt ned fra. Det var da en god idé. Yeah. Nu har jeg fået en hund i stemme. Nu begynd, mand. Kan jeg finde to? Ah, nej. Ej, jeg fik din Elinor. Vent lige. Jeg ser, det er sådan en slags alien, men der er en, der skal være helt oppe på toppen. Jeg fik din haj. Jeg fik ninja. For nogle gange vender ryggen, ikke for? Så nogle gange tror de, at jeg ikke kigger. Men selvom jeg gør. Nu må jeg mig nødt til at købe min ødersvær, hvis jeg siger. Jeg kommer så der. For man kan også sky petten et eller andet, om den skal have ild i. Astelund, det er jeg ikke for. Okay. Og der er en, der havde den første sværmeform. Og for hun prøvede at få min flag ned, men nej, jeg fik til en varm. Og der er en, der prøvede at dræbe mig, men han skadede mig ikke noget. Så nu går jeg lige ud. Og nu er jeg inde igen. Ej, det var dig. Det er jeg ikke fik. Far, jeg har råd til den anden, far. Jeg har bare ikke lyst til at købe den, hva? Den anden, så jeg bliver crow eller noget, far. Men jeg gider ikke at købe den, far.
skifte til den her Red Bull Hurtigere Mus. Hvad? Red Bull Hurtigere Mus. Hvis man skifter? Nu, jeg får også hurtigere muskler. Men far, har du lyst til at købe? Jeg er soldat. Den burde godt. Jeg kan købe nummer 4, tror jeg nok. Eller nummer 5. Det er godt. Og den anden koster billioner, og jeg har 0. Men da jeg har fået... Ej, far, jeg kan se... Nå, det er bare et, jeg får. Derovre. Ja. Hvordan har du et bedre svær? Men har du? Eller hvordan? Hvordan kan du købe den? Jamen du snyder, du har ikke købt til dag. Ej. Vel, hvad for en er soldat? Den? Den her? Men hvorfor har jeg ikke så dobbelt svær? Jeg ved godt, du snyder, at du har købt, ikke købt soldat, ikke for? Jeg skal kigge på min navn, så jeg hvorfor? Men har du alle... Men hvorfor har jeg så hele min svær helt tilbage igen, far? Jamen, hvordan har du så fået den der virkelig hurtigt? Jeg løber også lidt mere hurtigere, ikke? Fordi jeg løber også virkelig hurtigt, bare. Og jeg har købt, så jeg kan lave en virkelig god dobbeltjump. Se far, jeg har købt, så jeg kan lave super mange dobbeltjumps. Ja, jeg har gjort, så jeg kan lave 4 dobbeltjumps, far. Du. Nå, far, jeg skal nok vise dig det. Prøv at se det her. Jeg kan gøre det måske til 5, når der 5 koster et eller andet med mange millioner. Men det koster med de der kongekroner. Yeah.
Det er godt, jeg har 4 double jumps, ikke hva'? Mhm. Og så kan jeg bare hoppe. Hvad skal vi se, hvem der er stærkest? Skal vi slås? Nej, fra kampen. Skal jeg herude? Kom fra. Vi gør det på den nemme måde. Hvad? Hvor er den? Hvad skal vi prøve igen? Fordi jeg skal lige noget. Hvor mange penge har du? Jeg har millioner. Hva? Har du billioner? Ej, her er det cool. Jeg er trillioner. Jeg er trillioner, far. Jeg gør bare så mit spørg, stiller mere. Hvad skal vi se, hvem der er stærkest? Hvorfor? Og du henter lige, jeg skal lige tjekke nu. Du har lige fået mig. Ja, jeg løb lige ind i dig her. Hvor jeg har 1 billioner. Og jeg har 2 billioner. Der er 3 billioner. Der er 4 billioner. Der er 6 billioner. Hvor jeg laver mul og køber. X billioner. Bare jeg kan godt købe den anden far. Bare jeg køber den anden far.
og ved den anden far. Og ved den anden far. Ah. For nu får jeg virkelig hurtigt far. Nu får jeg bare lige pludselig et eller andet. Den der kog. Far. Med pengene. Far. Jeg kan snart købe den anden igen. Den kan han. Nu kan jeg godt bedre lige. Og hvorfor er vi så dumme? Ej, jeg skal ikke bare arbejde. Vi er ikke. Ja, så kan vi få hurtigere penge, ikke hva'? Jeg har allerede mit unge. Hov. Og hvad lige, er du stadig på den samme, far? Hva? På, vagt? Hva? Jamen, jeg er på den anden, far. Jeg er på 4. Ja. Og jeg får hurtigere penge. End du får. Nej! Ej, far, din skader 4 billioner. Jeg har 4 double jumps. Så jeg kan komme hurtigt tilbage, far. Fordi jeg har 4 double jumps. Jeg vil lige gøre mig sammen lidt kryds. Allerede 2 millioner. Det er VIP. Hvad er det der? Det er den lyd, ikke? Fik mig fange med pin. Far. Pin. Det er pin, der fik mig. Ja. Der, nej, der hvor man til at lide penge. Jeg ved godt, hvor den er. Tror jeg nok. Jeg tror nok, hun er i gang med at købe. Nej.
brugt igen i butikken, men hun gør mindre end på alt. Nej, det var hende der med den der hættehue, som du dræbte. Ved hende. Den der far, der er en, der stod ved flagen, ikke? Men hun tager ikke sin spær fra. Når jeg skadede hende 2 gange, han tager, så var det, hun døde. Seriøst, så du den tager ud. Team Eater. Hvor far, du fik mig? Det var hende, du blev dræbt nu, det var hende. Var det mig, der løber? Hvad? Det ved jeg ikke, fordi... Det ved jeg ikke. Jeg fik det bare lige pludselig. Hvem i virkeligheden burger man? Hva? Han ligner en burger. Nå. Og jeg er tæt på en portal. For jeg har en portal nu, far. Se, far, jeg er oppe ved en portal, far. Se, far. Jeg har fået den, fordi jeg har de her 4. For jeg har råd til en som dig heroppe. Det er en græsning. Jeg fik din burger, en burgerdyr. Mener du den burger, man? Hvad for? Læg det ind til burgeren. Nå, er det sådan en æg? Hva? Sådan der, nu er det. Du har aldrig sige, hvordan vi får det her. Når I ser det med. Jeg sætter mit jævsers på Fortnite. Thank you.
godt hende. Okay, jeg tror nok, det var en hund. Så er jeg til hendes far, der drab mig før. Men ellers godt job, ja. Godt job. Boing, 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 boing. Boing, boing, boing. Bare tage et flag op på sådan en slags sky. Bare. Nu, jeg tager flag med. Hva? Ja, og hvad drikker vi nu? Store Palace. Nej, den står ikke. Ups. Bare ved du godt, jeg har en toaster. Jeg prøver at se, det her det er en toaster, far. Dyr, jeg er en toaster-dyr. Jeg har også en burger-dyr. Jeg har også en burger-dyr. Dyr, far. Og jeg har sådan en cardboard-dyr. Ah! Uff, det var tæt på, at jeg faldt ned. Nu kan jeg også hele tiden tage på lige lidt. Fik burgeren igen. Fik din fik se. Fik en Inde var det nu. Kaptajn. Jeg skal tage den. Jeg vil gerne fjerne. Vel, i hvert fald en har jeg ikke flere stjerner. Det er den her, den her. Så må jeg hellere fjerne den her. Og så tager jeg kaptajn. Prøv at se, den har en dødning i hovedet. Dødning. Dødning. Okay, det var. Ja, op på hatten. Ja, jeg mente, ja. Kranje. Nej, nej! Puppe, nej, puppe, puppe! Duy! Duy! Jeg er faktisk deroppe på skyerne. Og jeg laver parkour deroppe. Hvad? Når jeg købte dem for de der kongekroner. Og jeg har fundet en til flag, men den tager jeg ned. Jeg laver masser af kun i parkour, bare. Jeg laver kun parkour. Hvad? Kom til at dræbe en. Kom til at dræbe mig. For skal nu hjælpe dig, hvor du køber dine fire nogle ræsser. Hvor du køber den. Nej, gå den vej for. Der. Du køber først de der. Hvad? Jeg får flød, ja. Lidt crap, jeg kunne godt. Tak.
Så når jeg tager det til flag ned. Er det mig? Hvorfor ikke? Det går virkelig godt for ham. Jeg stjæler andres og flager heroppe. Bling, bling. Bling, bling. Bling, bling. Bling, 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 bling. For jeg har brugt masser af min tid på parkour. Nej. Bare jeg næsten. Jeg tror nok, man kan komme op til månen. Bare. Det er derfor, jeg laver parkour, og man kan købe kælde der. Og så tror jeg nok, der er en portal deroppe. Det var godt. Men den kommer... Hvad skal jeg sige? Nå. Okay, men jeg skal også lige lade den her. Hvor til min sted. Boing, boing, boing. Ja, jeg kunne det. Godt. Nu skal jeg det. Hold you feel det? Nej! Virkelig langt ned. Holy moly. Sådan her. Ja. Ja, det har jeg. Må jeg gerne lige prøve at se, om jeg kan skade dig, men ikke slå mig, okay? Jeg vil gerne se, om jeg kan dræbe dig med de her svær. Nej, den det kan ikke engang! Hvad? Nå, det var en, der var bagved, så jeg. Han har den der svær, som er virkelig god. Der kom lige pludselig min ven, rigtig. Jeg snyder bare en min ven. Boing, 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 boing. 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 Boing, boing, boing. Jeg kan bare købe masse æble her. Jeg køber sådan, at min svær kan skade med. Bare jeg har allerede billioner fra. Thank you.
Bobby? Det ved jeg. Og det er fint. Jeg vil gerne købe på den der, før jeg bliver til den anden. For jeg har råd til den uden rigtig, det har jeg ikke. Det var meget kostet den uden. Den er nok 8 millioner. Bare jeg fik den. Ja. Og hvor mange double jumps kan du lave? Jeg kan lave 4. Du lægger bare hele keyboarden. Nu kan det hoppe ind i kvartet. Læg den her pål, jeg har. Og beskyerne. Men det er i hvert fald en kål, hvor den vil have. Den her. Så får jeg en bottomat. Den her. Ah. Den her. Den her. Den her. What? Hvor jeg havde portalen fra. Jamen, jeg kan ikke huske, hvor for en portal jeg kom til. Og hvad for en portal jeg havde. Jeg drikker ham, der prøver det på mig. Hende er pinen, op mig fra. Hende med rød hue. Hvad? Jeg tror nok, det var mine skattepiller. Hvad? Hvor kan du også dræbe ham der, der står op på det der med de der kongekroner fra? Bare han har en god svær, men min skader på livet. For jeg tror, når du kan dræbe ham for, kan du godt det? Bare lige prøve for. Hvad? Det hygger. Lige nu der kommer en ny menneske. Skal nok. Jeg pander et bedre svær nu. Han dropte smitron. Jeg skal se, om den er stærkest. Hvad er det? Lige.
Og prøv lige at se, der er sådan en af dyr manding fra Minecraft Saver. Så er der også den her. Og vel, jeg kan godt købe mig. Den her, hvor kom? Der skal vi slås, men lige fra, hvor er du henne? Nu må jeg gerne lige få... Det er jo først. Bare. Holy crap, der er en, der bare hopper. Det var ham der. Det der, jeg tager bale ned. Det var hans billig. Det var ham, der droppede mig. Jeg er tredje hjemme. Så jeg kommer tæt på bossen, hvor det var. Og vi mødes. Hvor er han tæt på bossen? Er du inde? Bare kom for... Så jeg også sådan lidt også for os, der skal sådan noget. Det skal også være. Hva? Nej, syv jeg skulle lige købe den her. Jeg har nok, til mere. Så du har et dødsband mig, eller det ved jeg ikke. Jeg har drømt mange ninja. Men man skal bare trykke på pitten, der du har fra. Der, den der er helt oppe på toppen, og så trykker du på den der grønne en, hvor du har sat pitten på. Og så fjerner du pitten, og så kan du tage den på. Det ved jeg ikke. Hvorfor en pits? Nå ja.
Jeg vil mere stop. Okay, nu stopper jeg bare det her. Kom. Hvor tæt på pitch? Bare kom. Og vi skal herover, så vi ikke kommer af skjørt. Hva? Jeg vil gøre det dør. Jeg skal lige komme af med alle mine penge. Der er virkelig mange penge. Hvordan kan du, hvor mange jeg lige har? Nu? Okay. Ej. Det er ikke så godt. Du har en dig igen? Hva? Nej. Du har en gen dø. Hvor er det nu henne fra? Jeg fejrer døde der en anden. Hvor jeg kommer til på pitch. Hva? Nej, jeg har ikke far. Jeg har bare købt sådan en skade mere. Jeg har bare købt det. Jeg havde 3 millioner for money. Nej, der er en, der fik mig. Jeg er der. Fuck, du splads igen. Jeg fik en, som der er den første. Jeg tager, er det okay, at jeg lige først tager nogle kongekroner? Pets. Og jeg har noget i øjet fra. Jeg har sendt mit øje. Hvor kan du godt lige holde vagt fra? Åh, jeg har noget i øjet. Jeg skal lige spørge. Så er der en, der vil synge mig. Far, han kigger bare på mig, far. Fordi han kigger, hvorfor står du bare helt stille? Og så var det, han, så kom det bare så. Nå, man fucker. Åh, oh, han skal blive i vandet. Jeg glemte, at det var lige på. Da jeg starter. Jeg er stadig sådan, fordi jeg leger sådan kassen, så fik jeg sådan noget. Det var kun et slag i brug.
24 trillioner. Nu er det dig, der skal starte. Jeg ved godt, du vinder, ikke? Hvor er der hovedet også henne? Jeg kan godt se dig. Bare kom, vi møder os deroppe ved det der kongekrone. Og så gå derop og tage en kongekrone, okay, far? Du må kigge på en anden skærm. Og tager du kongekrone? Nej. Det tror jeg ikke på. Det er fordi du ikke kan ramme mig. Bare fordi jeg har bedre svært nu, eller om jeg har på tilskuer nu. Nu skal lige sælge morsom. Jeg er pillioner igen. Kom for, nu skal vi upgrade den her vores våben. Lige bare en til runde, stress. Fordi vi skal bare lave en hånd. Nå, fordi jeg er sælger. Men vi skal også lave. Hvordan siger jeg, at jeg har den orange en? En, der er lidt mere dårlig. Ej, jeg synes, det er bare. Det siger jeg. Jeg ved ikke. Men jeg hellere købte gode ting. Kom. Nu skal vi fight. Kom for. Hvor er du henne? Okay. Det kan jeg godt for. Må jeg gerne lige først få nogle medaljer? Tak. Tak, far. Tak, far. Det var fordi, jeg købte et virkelig godt svær. Det var også den svær, jeg var på før. Jeg havde den svær også lige før. Er du på den samme som mig? Eller, så er du nødt til at købe. Er
så hvor er det nu for noget? Prøv at se, hvor mange af penge jeg har. Hvad det, jeg skal lige købe. Jeg må bare vende hele. Prøv at se min far. Den er sådan en med sådan der 1 og 0 far. Sådan her. Hvordan laver man guldpets? Prøv at trykke til din pets. Hvad er det? Så kan du lave guldpets. Hvad? Så kan du lave 10 af de samme, så du kan lave den på den måde. Ej, nej, jeg har ikke... Så vende din channel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har kun 7 af dem. Men jeg kan godt købe mere fra. Det er jo bare at vinde alle kampene mod mange, ikke om? Det er ikke helt så beskyttet dig meget, ikke om? Hej, tak for det.